De grønne pigespejder i Grindsted holder sommerlejr på Fanø. De store pigespejder tager afsted onsdag, hvor de er ude at spise inde i Nordby og hygger rigtig meget om aftenen. De små pigespejder spirer og smutter, kommer med deres cykler torsdag morgen, hvor de bliver taget godt imod af de store pigespejder. De cykler så er vi klar. til Nu vil alle komme til hytten, Fanø, som ligger i og nu skal vi Nordby. på tur. Vi skal ind til byen. Så er vi på museum. Har lige været i Dragtmuseet. Alle pigerne er inde, og de store sidder der. Jeg filmer. Ja, så kan man sidde der. Så har vi været i isbutik og fået noget forældre. Så er de andre her. Så ikke hun kan fange sig. Hun tager nogle andre. Så har vi fået nattøj på, og lige om lidt, så er der lejrbålscykel eller aftenhygge. Og bremserne er i gang til at klar til at komme i seng snart. Det er smutterne, der kører her. Spirene er kørt. De var lige nede og se Fanø Bad inden. De kom til at dreje til højre først, i stedet for venstre. Vi håber, de er foran os. Det får vi se, når vi møder dem. Så er vi ved siden af Homøde. Nu skal vi ind og kigge også. Alle pigerne er derinde. Holder her. Vi skal mødes med de store spejder. De kommer om lidt. De cyklede senere. Så er vi her, og nu kommer de store cyklerne. Tour de France, op ad Alpe d'Huez tager de. Det er vores formand med på tur med en ny cykel. Så er vi ellers på vej til naturlegepladsen. Og her kommer de. De er drønende. Og alle de andre. Cyklen kan jo køre ud ved siden. Nej, hvor er det flot. Det gør ikke noget, den lige foran til dæk. Ja, cyklen kan godt holde til at køre ud i vandet. Og der kommer de. Ja, jeg har fået lov til at. Og der er nogen, der prøver at cykle. Nej. De er lidt seje. Vi måtte vende om. Alt er oversvømmet, så vi kunne slet ikke komme til naturlegepladsen. Visit. Jamen, hvem har så gulerødderne? Det var helt fint. Du havde gulerødder med, ikke? Ja. Så er der vejtilløb. Og vi er spændt på, hvordan det bliver. Ja, så er der lige en, der har taget op. Pigespejderne i Grindsted har jubilæum i dag, 10. maj. De bliver 90 år. Det fejrer vi med lavkageløb, som I kan se dem flot pyntet her. Så er vi i gang med Hubert. De skal køre. Jeg er klar, vi har Ja. Det var bag bagdelen. Jeg er bedst derhenne. I spænd. Ser hvem den kører. Ja, bagdelen. Den kører bagdelen. Vi skal på. Hver gang vi skal trykke på den der. Det var ikke så godt. Den ødelagde væggen. Det gav noget minus. Ellers drejer den bare rundt. Så er vi klar til at skal afsted. Det er lørdag. Det er bare blå himmel, og vi skal ud og se bunker. Vi skal lige have lidt tykke spise inden, så vi har noget benzin at køre på. Så er vi ved Nordby Kirke. Vi skal rundt, og den er jo helt anderledes. For den her går man ind på siden, så ikke lang gang inde. Så er vi inde, og der er også en masse, men ikke langt. Og godt skib der. Det tror jeg, det er. Og det er i hvert fald, jamen det er det, når det er talt der. Så er vi lige om lidt ude ved bunkersne. Lige tjekket. Helt rart. Så er vi på vej ud. Kommet. Det må trække op ad bakken. Skal vi se, om jeg kommer heldig. Så gør det vildt. Så.
Så står vi her i kanonstillingen. Vi har talt 5. Og derinde går jeg ikke ind med mine gummistøvler. Så nu skal vi ind her. Kan du gå derud og stille dig? Vi kan fortsætte videre ind her. Det er godt, jeg har både lygte, pandelampe og gummistøvler. Med Heides ben, fordi hun har jo ikke gummistøvler. Om det hun kommer tørskoet ud. Og skoene er jo Vandtætte. Og det er i. Og så har vi tænkt, at vi kunne bade her. Det ser godt ud. Så skal vi til det store kolde bord. Det er smurt. Det laver bladet vi i går, der stod. Det går hurtigt. Og så er vi klar. Jeg kunne ikke cykle, jeg kørte først her, så kørte Hun skal bare sove. Ja. Man skulle kunne se nordlys. Vi så desværre ikke noget. Så er der frokost. Sidste på Fanø. Og prøv lige at se vejret. På en skøn spejderlejr på Fanø. Nu er det klar til færgen hjem mod Grindsted.